og hjertelig velkommen til den her vlog. Det er her lang tid siden, jeg sidst har lavet en video. Sidst jeg vloggede, det tror jeg var sådan hen i, altså hvad jeg vil kalde, i starten af min barsel, altså efter Ellie hun var født. Og nu er vi faktisk ved at være hen imod slutningen af min barsel. Jeg har stadigvæk sådan lige under 3 måneder tilbage, men Ellie starter faktisk i dagpleje allerede per 1. oktober. Så der er faktisk under en måned til nu. Så det kommer tæt på, kan jeg mærke. Og ja, der er sket mega meget med Ellie siden sidst, hvilket jo siger sig selv. Der sker meget med sådan en lille baby på kort tid. Og der er også sket meget med mig, og ja, sådan generelt. Så ja, jeg tænkte, jeg vil prøve at lave en vlog igen. Jeg har egentlig lyst til at starte lidt op igen, for jeg synes faktisk, det er mega hyggeligt på en eller anden måde at lave de her små film. Og så virker de også sådan lidt som sådan nogle hyggelige minder fra hverdagen. Et eller andet sted kunne jeg godt have ønsket, at jeg havde nået, eller at jeg havde haft overskud til at lave flere vlogs sådan i løbet af de seneste måneder, fordi der netop sker så meget med sådan en lille baby, så det kunne være fedt ligesom at have dokumenteret den her udvikling, hun ligesom har gennemgået. Fordi en ting er at have det på billeder, men en anden ting er altså sådan at have det på video. Det giver lidt andet indblik. Så jeg vil egentlig rigtig gerne i gang med at lave dem her igen. Så ja, jeg starter med denne her vlog. Og det er ikke sikkert, at den kommer til at være mega specielt spændende. Det ved jeg ikke. Jeg sælger den godt, kan jeg mærke. Men der skal i hvert fald ske et par små ting. Og det første, som der i hvert fald skal ske i dag, det er, at vi skal til møde i dagplejen. Ellie starter som sagt op i dagpleje her til 1. oktober, så vi skal til vores første møde i dagplejen i dag, og det bliver mega, mega spændende. Klokken den er hvad? 10 minutter over 11. Ellie hun sover formiddagslur, by the way. Nils han har fri fra arbejde her ved 12-tiden, eller han tager fri fra arbejde ved 12-tiden, så han kan komme og være med, fordi vi skal nemlig være der klokken 12:30. Noget af det virkelig dejlige, det er, at det ligger faktisk ja, lige heromme på en gade, lige i nærheden af, hvor vi bor. Så det er kæmpe win. Når man går ind og ansøger om sådan dagtilbudsplads, så kan man prioritere, hvor man gerne vil have barnet hen. Og vi har haft det her som en af vores prioriteringer sammen med en anden, som bor faktisk lige heromme bagved. Fordi det er to personer, som vi godt ved, hvem er. Og fordi de bor lige i nærheden. Og ja, så synes vi bare, det kunne være ret convenient. Det var vist nok snak. For nu, jeg tænker bare, at jeg vil springe direkte ind i den her video. Og jeg har faktisk noget, jeg tænkte, jeg kunne starte med at vise jer, fordi der er lige dumpet den her pakke ind af døren fra H&M, som er et par små ting til Ellie, og dem tænkte jeg egentlig, jeg lige ville pakke ud sammen med jer, tænkte jeg. Det første, jeg vil vise jer, det er de her bodies. Det er sådan en sexpak med bodies, der har stropærmer, og det er nogle, jeg allerede har til Ellie i mindre størrelse, som jeg har været super glad for. Både når det er lidt koldere, fordi så har hun sådan en her på indenunder en langærmet body, for at det ligesom giver lidt mere varme. Men også når det har været sådan rigtig varmt her i sommer, så har hun faktisk bare haft sådan en her på uden noget andet. Vi kan lige prøve at pakke op, så I kan se, hvordan en af dem ser ud. De ser simpelthen bare sådan her ud, og så har de lige sådan en lille sløjfe i midten. Og så er de ikke særlig dyre. Jeg tror sådan en sexpakke her koster 179. Jeg er ikke lige helt sikker, men jeg skal nok indsætte et link ned i beskrivelsesboksen til de forskellige items, som jeg viser her, så I selv kan gå ind og finde dem, hvis det er noget, I skulle være interesseret i. Det næste, jeg har købt, det er to sæt med natsæt i. Og det er egentlig ikke, fordi jeg nødvendigvis tænker, at hun skal have dem på som natsæt. Jeg synes bare, at de er nogle super søde cohort sæt med sådan en flasekant. Jeg kan lige prøve at vise. Det sådan her ser blusen ud, som sagt med sådan en lille flæsekant for neden, hvilket jeg bare synes er mega cute. Og så synes jeg, farven er super, super fin. Og så er der så et par leggings til, og de har sådan en lille elastikkant her for neden, kan jeg se, så de lige samler sig omkring benene. Den har jeg så købt i en størrelse 80, og det fik jeg lige sagt, men de her bodies har jeg købt i en størrelse 74. Altså Ellie bruger 74 lige nu, men hun kan stadigvæk passe dem, jeg har til hende i størrelse 68, fordi de er meget sådan, altså fordi det er de her med stropærmer, så kan de nemt give sig. Så hun kan stadigvæk passe dem, hun har i 68. Men ja, det her det er sådan størrelse 80, fordi ja, det er den næste størrelse, jeg mangler til Ellie. Jeg har nok til hende her i størrelse 74, altså resten af tiden hun bruger det, men der var ikke længe. Det ved jeg, hun vokser helt vanvittigt, så jeg tænkte, jeg kan lige så godt lige være på forkant. Og den anden farve, som den er i, det er bare sådan en beige farve her. Også bare super, super cute og meget mig med de der neutrale farver. Også den her, jeg kan godt lide, at det ikke er sådan en babylyserød. Jeg har aldrig været meget til babylyserød.
siger jeg så og kigger ned og får øje på noget, der er i babylys rød. Men det kommer vi til. Men jeg kan i hvert fald rigtig godt lide, at det er sådan lidt mere sart i farven, og det synes jeg bestemt, at den her er. Jeg tror måske, kameraet viser den en lille smule mere over i, jeg vil ikke sige lyserød, men den viser den lidt mere skrigefarvet, end den reelt set er. Den er sådan lidt mere støvet i det. Og der er selvfølgelig også bukser til den beigefarvede. Men det synes jeg i hvert fald bare er nogle super søde sæt. Det næste, jeg lige får øje på her, det er et par, en fempak med sokker i, med Peter Plys motiv, tror jeg det er. Jeg kan lige prøve at pakke den op. Jeg har købt dem i vadestørrelse 19-21, og det er noget større, end hun bruger lige nu, tænker jeg. Men jeg vil hellere have, at de er for store, end at de er for små, selvfølgelig. Lige pt. Bruger jeg ikke så mange sokker til hende, der bruger jeg egentlig mest strømpebukser. Men nu har jeg jo købt lidt forskelligt her, til hun bliver lidt større, som er meget med bukser og sådan noget. Så der kommer jeg til at mangle nogle sokker, så der har jeg købt den her fempak. De er egentlig bare meget cute, måske lige se, jeg kan vise dem. Så er der sådan Peter Plys på. Og så er det de her, igen, de her sådan ret neutrale farver, som jeg jo godt kan lide. Men det næste, jeg har købt, kan jeg jo vise det der babylysrød, som jeg snakkede om lige før. Det er, jeg kan faktisk ikke huske, om det kun er bluser, eller om der er bukser med til. Jeg tror, det er natsæt, ligesom det andet. Men hvor jeg nok bare har tænkt, at det behøver ikke nødvendigvis at være natsæt. Jo, det er faktisk to natsæt igen. Og det er de her herre cute nogen med Bambi på. De har også de her flæser. Det er så et nummer større, og det kan man godt se, synes jeg. Det er størrelse 86, som hun jo først skal bruge senere hen. Men igen, jeg kan rigtig godt lide at være på forkant. Og det her, det når man i hvert fald ikke at blive træt af inden, fordi man kan ikke blive træt af det her motiv med Bambi. Det er da simpelthen for sødt. Igen, det er de samme slags bukser, tænker jeg, med en lille sådan elastikkant forneden. Men det ene, det er så det her, hvor der er Bambi hoveder på, og det andet, det er så det her babylyserøde med stort Bambi hoved på, også med flæsen forneden, og bukserne bare helt almindelige lyserøde. Igen, mega sødt. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har givet for det her heller. Jeg skal nok linke til det nede i beskrivelsesboksen, så I kan komme ind og se, hvad de koster. Men altså, jeg kan sige så meget, det er H&M, så det er ikke, altså de har virkelig gode og fornuftige priser på deres børnetøj. Så er vi faktisk nået til det allersidste, som også, jeg tror faktisk ikke, det her det er et natsæt, det er mere sådan et jogging-sæt. Og det er igen med Bambi-motiv, og så er det i grå. Jeg pakker den lige op, så jeg kan vise jer den. Nå, det er sådan her, ser blusen ud. Altså helt ærligt, den er da mega cute. Og det er så også størrelse 80. Og så bukserne, de er også bare mega cute, fordi der er dem her nede på knæerne. Hvor cute er det ikke lige? Flæser og Bambi, åbenbart. Det sælger sikkert til mig. Men ja, det var faktisk alle de ting, jeg har købt fra H&M. Men jeg synes faktisk, der er rigtig, rigtig meget sødt her. Som Ellie helt sikkert også vil synes er super sjovt, fordi hun elsker, når der er sådan lidt mønster sådan lidt på. Men ja, det var sådan lige for at vise jer, hvad det var, jeg havde købt fra H&M. Nu tror jeg simpelthen lige, at jeg vil nå at få ryddet lidt op, inden Nielsen kommer hjem. Fordi klokken den er allerede nu. Ja, den er 20 minutter i 12. Ellie hun sover stadigvæk. Hun møffede lige på et tidspunkt, men så var jeg ude og gå lidt med hende. Og så lagde hun sig faktisk til at sove igen. Så det er jeg rigtig glad for, fordi jeg vil gerne have, at hun lige er sådan godt udhvilet, når vi nu skal til møde om i dagplejen. Så hun ligesom kan, hvad kan man sige, vise sig fra sin bedste side. Hun er en fantastisk dejlig unge, og hun er glad det meste af tiden. Smilende, snakker rigtig meget. Altså, hun kan jo ikke snakke endnu, men hun pluder rigtig meget. Den side af hende vil jeg da gerne have, at vores dagpleje, hun får at se, fordi det er sådan, hun er det meste af tiden. Og så vil det bare være træls, både for os som forældre og for dem, at altså, hvis vi skal sidde og bøvle med, at hun var utilfreds og træt. Så jeg synes bare, det er super dejligt, at hun lige tager sig en god skraver nu her. Jeg vil lige skynde mig at få ryddet lidt op. Det råder sgu lidt herhjemme. Vi har lige holdt fødselsdag for Niels her i weekenden. Han havde fødselsdag i fredags. Så vi mangler faktisk lige at få tømt opvaskeren og få det sidste i her fra i går af. Og jeg mangler lige at få ryddet lidt op fra morgenmaden. Men så er vi også, tænker jeg, klar til mødet. We'll be right back.
startede tirsdag. Jeg fik ikke lige filmet mere i går, men mødet i dagplejen, det gik rigtig godt. Mit indtryk var helt klart positivt, og jeg glæder mig faktisk rigtig meget til, at jeg lige skal starte. Altså, selvfølgelig er det sådan lidt ambivalent, fordi jeg synes virkelig, det er ufatteligt, at hun er blevet så stor, at hun skal i dagpleje nu. Men samtidig så kan jeg godt mærke, at jeg også selv glæder mig til ligesom at komme i gang med noget, og ligesom få en lidt anden hverdag op at køre. Det er dejligt at gå med hende herhjemme, men jeg synes også bare, at man når et punkt, hvor det bliver svært at sådan blive ved med at aktivere hende, og samtidig også selv ligesom blive ved med at finde sådan den der indre motivation frem, fordi man bliver sgu sådan lidt, man går lidt i sin egen trummer rum. Jeg glæder mig i hvert fald til os selv som at komme i gang med noget, sådan få noget andet indhold i hverdagen. Så det skal nok blive rigtig, rigtig godt. I dag har vi som sagt tirsdag, og jeg har lige placeret røven i sofaen, og jeg håber virkelig, jeg får lov til at blive siddende et stykke tid. Men ingen ved det, fordi Ellie, hun er i det mærkeligste humør i dag. Lige før jeg puttede hende her for ikke så lang tid siden, der begyndte hun at græde helt vildt, fordi jeg havde fået et eller andet galt i halsen, og så hostede jeg, og hun blev mega bange, og så begyndte hun bare at græde helt vildt. Hun bliver nemlig lidt forskrækket over sådan nogle sådan høje lyde og sådan noget, men hun blev bare helt utrøstelig. Og det ved jeg så også, det er, fordi hun er mega træt. Generelt har det sgu været lidt op ad bakke siden i går, synes jeg, fordi i nat har hun har sovet mega uroligt og været vågen simpelthen så mange gange. Hun vågner sådan grædende, og så løber jeg ind til hende, hun sover inde på sit eget værelse, og giver hende sutten, og så falder hun som regel til ro. Men jeg vågner jo hver gang, og det er mange gange i løbet af en nat. Det er hårdt. Så jeg er også bare mega træt i dag. Så nu håber jeg, at hun sover, fordi jeg trænger virkelig lige til noget slap af tid. Jeg kom lige i tanke om, at vi har kage i køleskabet. Og jeg har brug for kage i dag, fordi jeg er så mega træt. Og den smager seriøst godt, den her. Det er sådan noget brownie-kage-agtigt noget med sådan noget, jeg ved ikke, om man kan kalde det citron-formage. Det er ikke rigtig formage, jo, men sådan noget citron-halløj ovenpå. Det smager fucker godt. Så det vil jeg lige tage mig et stykke af. Jeg kunne også bare have stillet kameraet ned, men nej, vi gør det på den mest bøvlede måde. Ja. Det fik jeg jo gjort rigtig flot. Tid siden jeg filmede den her vlog, og jeg fik aldrig rigtig lavet en ordentlig afslutning på den, så det tænkte jeg lige ville komme med nu. Og så vil jeg også lige komme med en lille update på den her dagpleje situation. Vi var jo til det møde i dagplejen der i starten af september, og der skete så det, at få dage efter det møde, der blev jeg kontaktet af hende fra kommunen, der havde været med til mødet, og sagde, at vores dagplejer havde sagt op. Så hun synes måske, vi skulle prøve at se, om vi kunne finde en anden løsning. Eller, det var vi selvfølgelig nødt til, men hun synes, at vi skulle prøve at se, om vi kunne finde en løsning på, hvor hun så skulle være den første måned, så hun ikke endte med at skulle til at skifte efter en måned. Men alt det her, det er så endt med, at vi har fået hende, som også var en af vores prioriteter, hende som bor lige her om bagved, basically. Det er vi super glade for. Hun er faktisk startet nu her, Ellie. Det går super, super godt. Der kommer en lille vlog fra de første dage, hvor Ellie har været i dagpleje. Men ja, det var sådan lige for lige at komme med en lille update på den her dagpleje-situation. Og så vil jeg bare afslutte den her vlog her og sige tusind tak, fordi du har set med. Jeg håber, den har givet sådan et lille indblik i dagligdagen på barsel, og at du måske forhåbentlig har fundet den en smule interessant eller underholdende, og du skal være velkommen til at se med i en video en anden gang. Hej hej!